står vi her ved Odense Kanal. Den er rigtig fin. Der er alt muligt godt landskab, men der er også rigtig beskidt. Der er skrald! Kom i! Kom nu bare i! Han gør det. Hasskov lige nu, Hasskov. Det var rigtig godt for samfundet. Hvad er det for noget? Hvad ved du? Du gider ikke godt at være syg i naturen. Nej. Jeg kan over stå der. Nej. I ved godt, at I ødelægger naturen. Det er ikke særlig godt. Det bliver ulækker. Samle op, og I må faktisk godt finde en pose til det. Okay. Det er rimelig ulækkert. Shit ligger der. Der ligger den der. Ja, det er der. Nu har jeg det. Ja. Se. Se, det var godt, gutter. Det hjælper på naturen. Det var da ikke så slemt, var det? Nej. God gerning.